Mit navn er Senior Wulff, og jeg arbejder til daglig med at hjælpe mennesker med at trives, både fysisk og mentalt. Jeg er uddannet kropsterapeut og har arbejdet som livscoach og kropsterapeut med mere end 500 klienter og har haft adskillige 1000 sessioner med mennesker. I tiden før jeg blev kropsterapeut, der har jeg været forsker. Jeg var diabetesforsker hos Novo Nordisk, og før det, der lavede jeg en Ph.D. i tidlig fosterudvikling af stamceller. Og grunden til, at jeg deler det med dig, er, fordi det er en del af det, som man kan sige, der er mit ståsted i forhold til, hvordan jeg hjælper mennesker. Jeg har en meget helhedsorienteret tilgang, som både tager fra videnskaben og fra sådan, det er meget sådan intuitivt i, hvad jeg lige fornemmer, når jeg er sammen med dig. Og noget af det, som adskiller mig fra mange andre inden for mit felt, er, at jeg jo har den her naturvidenskabelige baggrund, og altså en ret grundig forståelse af, hvordan det er, vi fungerer på det biologiske plan. Og det betyder temmelig meget for den måde, jeg arbejder på, fordi mit menneskesyn er, at vi først og fremmest er biologiske væsener, som har brug for nogle særlige ting for at kunne trives optimalt. Og meget af det, vi har brug for, det er ikke noget, vi egentlig sådan kan diskutere. Det er lidt ligesom, at en plante har brug for lys og vand, så er der også en masse ting, mennesker har brug for faktisk at trives. Så vi kan sagtens lede efter alt det, vi kan gøre inde i os selv, med vores tanker osv., men det er ikke altid nok. Jeg tror på, at vi som mennesker i bund og grund er glade og velfungerende, og at det, der tit står i vejen for, at vi er det, det er nogle erfaringer, vi har gjort os i livet, som kan sætte en bremse for, at vi tillader det lys eller den livsglæde at komme igennem os. Og noget af det, der ofte står i vejen, det er det, vi kalder traumer, som kan være både noget, som man ved, altså sådan lidt de voldsommere ting, som fysiske overgreb og den slags. Det kan også være ting, vi ikke rigtig sådan har identificeret som traumer, og i særdeleshed ting, vi slet ikke kan huske. Og det er her, det kommer ind, at det er mega fedt også at arbejde med kroppen, fordi der behøver vi ikke kun at arbejde med de ting, som der kan huskes, men vi kan også arbejde med alt det, som simpelthen bare ligger lagret i kroppen. Det du får hos mig er en meget åbensindet og nysgerrig samtalepartner, samarbejdspartner. Jeg er åben for det meste, vil jeg sige. Jeg tror, det er en del af det, der også gjorde, at jeg i sin tid blev forsker, hvor man jo skal have et meget åbent sind for at kunne undersøge ting, der ikke er opdaget endnu. Hvis man kun tror på det, der allerede er bevist, jamen, så kommer man ikke så langt med forskning, fordi så viser man ikke noget nyt. Det jeg tit får at vide af mine klienter er, at det er meget, meget trygt at komme hos mig. At de føler sig mødt og rummet, uanset hvad det er, der sådan kommer ud af dem. Og så har jeg også en hel del, der siger, at de føler sig gennemskuet, men på en rar og tryg måde. Hvis du kunne tænke dig at arbejde sammen med en, som ved en masse om, hvordan kroppen fungerer, hvordan sindet fungerer, og som er nysgerrig på at hjælpe dig med at finde den vej, der fungerer bedst for dig, så er du meget velkommen til at tage kontakt til mig. Du kan finde mere info her på siden om, hvordan du gør det. Jeg glæder mig allerede rigtig meget til at møde dig.